Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersyge Skanderborg. Hele verden har forandret sig her i 2020, og lige pludselig så har vi fået en ny accessoire, og det er mundbind. Vi har fået noget stof, der er printet lige til at klippe ud til at lave sjove mundbind. Der er alle mulige skægge print med is og overskæg og enhjørninger og cowboybukser og camouflage. Og det jeg lige vil vise jer nu, det er, hvor enkelt det er at sy sådan et mundbind. Stoffet er lavet i 100% bomuldspobling, og det kan vaskes ved 60 grader. I og med, at det er printet, så er det sådan set bare at klippe ud efter stregerne. Og den skal have et for, som også er i ren bomuld. Og jeg har lagt de to lag sammen, og så klipper jeg simpelthen ud efter stregerne her. Og det er altså i dobbeltlag. Hernede i bunden er der en markering, hvor vi skal lave en åbning og vende igennem. Så har vi to stykker her, og det første vi skal gøre, det er at sy dem sammen hen over næsen her, så jeg lægger dem lige ret mod ret. Jeg har trådet min symaskine med en almindelig polyestertråd og lige ud sting, 2,5 mm stinglængde. Og så har jeg sat en 1/4 inch fod på, det er den man ofte også bruger til patchwork, fordi jeg har en 1/4 inch fra kanten af trykfoden og ind, og det er det sømmerum, der er beregnet her i det her fortrykte mundbind. Og så syr jeg sammen i den her bue her hen over næsen. Sådan en tur her rundt, og lige en tur forbi strygejernet for at presse sømmen fra hinanden her. Og det samme gør jeg på foret. Så har jeg fået presset sømmene her rundt om næsen. På for og bag, eller ikke for bagstykke, men på yderstof og forstof. Så skal vi have sat nogle elastikker på i siderne, der er markeret her med nogle stjerner. Og jeg har klippet i sådan en 3 mm rund elastik. Og den ligger jeg så indad her. Og jeg ligger den sådan lige omkring 1,5 cm inden, fordi jeg skal kunne have plads til at vende mit hjørne her. Sådan her. Så skal jeg lige have dem fæstnet. Og nu har jeg sat min almindelige A-trykfod på, altså min universaltrykfod. Så vælger jeg en tresting zigzag, og her på min Husqvarna opal, der er det søm nummer 5. Og så skal jeg nulstille stinglængden, for jeg vil have, den skal sø bare fra side til side. Så jeg sætter stinglængden helt ned på 0. Og det vil sige, at jeg nu får en transefunktion, så jeg lige kan hæfte min elastik her. Så helt tæt på, så jeg får dækket min hæftning i mit sømmerum. Vi skal huske at sænke trykfoden. Og så kommer der altså tresting zigzag på tværs og hen over elastikken her. Og maskinen kører altså ikke fremad, så det er bare en transe, der får elastikken til at sidde godt fast. Tresting zigzaggen er altid god til at fæstne ting, hvis man skal holde styr på noget, når den er nulstillet i stinglængden. Så nu sidder elastikken godt fast her. Så sådan monterer jeg elastikken hele vejen rundt. Så fik jeg hæftet elastikkerne fast her i siderne. Og så skal vi sy den sammen ret mod ret. Så jeg lægger dem ind i hinanden her. Og jeg havde en markering, hvor jeg skulle have åbningen for hullet, vi skal vende igennem.
Den har vi her. Samler lige de vigtigste punkter, hvor de tingene skal mødes. Sådan der. Og så starter jeg her ved min lille streg, og så skal vi simpelthen sy hele vejen rundt om til den sidste streg. Og det her stykke skal så stå åben, vi skal vende igennem. Og jeg har igen sat min kvart inch fod på. Og så er det en god idé at bruge, hvis du har en nål nede funktion, at bruge den, fordi vi skal vende rundt i hjørnerne her. Så starter vi lige op med at hæfte. Men så stopper maskinen med nålen nede, hver gang vi stopper. Når vi skal hen over elastikkerne her, så er det en god idé at bruge vippedippen, fordi det er jo faktisk en høj kant, vi skal op over. Så jeg kører lige hen og stopper med nålen nede. Og når jeg så vender, så lægger jeg vippedippen ind her bagved. Bruger bare den lave højde på vippedippe. Og så kører vi altså fint hen over elastikken her uden problemer. Og det samme, når jeg kommer og skal hen over den anden. Og jeg stopper med nålen nede. Lægger vippedippe ind. Sådan der. Og også nu her, hvor jeg har elastikken til at ligge og gøre min trykfod skæv, så hjælper vippedippen mig til at komme hen forbi elastikken. Så tager jeg lige en tur op forbi strygejernet og presser mine sømmerum fra hinanden, og så skal vi have vendt det rundt. Så er jeg klar til at vende, og jeg bruger mit pincetgreb her med at putte tommeltotten ind i hjørnet, og så pegefingeren ned på her. Tommeltotten helt ind i hjørnet, og på den måde kan jeg få vendt mine hjørner rigtig fint rundt. Her klipper jeg faktisk ikke sømmerummene ned. Jeg vil ikke lave nogle sarte punkter, for der er rimelig meget træk i elastikken. Hvis det var en skjort, så havde jeg nok klippet mine hjørner mere ned her. Flækker lige sømmerummet her. Sådan. Og så skal vi lige have syet en tur rundt, så vi får lukket vores hul hernede i bunden. Sådan her. Og det er så her, man lige skal have testet, om elastikkerne har den rigtige længde. For eksempel, hvis du laver til børnestørrelse, så kan man korte dem lidt af i siderne her. Så det er nu, inden vi laver den sidste afsluttende stikning, man lige tjekker længden. Så skal jeg have samlet hullet, hvor vi har vendt igennem. Og der bukker jeg lige sømmerummene ind her. Lige holder sammen her med klemmerne. Og så starter vi bare en kantstikning hele vejen rundt, så vi får lukket hullet hernede i bunden. Når jeg lige bryder sømmen her for at rette op, så stopper jeg altid med nålen nede, så jeg ikke får ødelagt min stingling, at den forbliver ens. Og nu kommer jeg hen til udfordringerne med elastikken igen, så jeg har min vippedippe klar. Stop med nålen nede. Og ind med vippedippe. Kommer vi smertefrit henover.
så nærmer vi os afslutningen. Her hvor jeg startede, fikser jeg lige henover her. Så. Sådan der. Så har vi syet et fint mundbind. Jeg skal lige have alle trådene af. Sådan der. Og nu tager jeg på, uden at have kigget mig selv i spejlet først. Sådan, så sidder den fint op over næsen. Man kan ikke se den med øjnene, så den generer ikke synsmæssigt. Og den lukker altså fint af her. Så fagre nye verden med mundbind. For en god ordens skyld skal jeg sige, at det her ikke er godkendt af den danske sundhedsstyrelse. Men her har I muligheden for at lave sjove mundbind med fine tryk til hele familien og til alle situationer. Rigtig god fornøjelse.